I dag vil jeg gøre rent i en ovn, og jeg bruger ovn og grillrens fra Sterling og en rulle med en køkkenrulle og lidt kaffe, fordi efter jeg har sprøjtet det på, så skal man lige vente til det er færdigt. Vi kan se ind i ovnen, at der er lidt gammelt snask, der er brændt på. Og så kan vi se, at der er sådan nogle beholder i siden, som man ofte kan løfte ud. Så det er en god idé lige at løfte op og tage dem ud. Dem kan man bare vaske i håndvasken. Ved nogle ovne, der har man en lille skrue. Den skal man lige skrue ud. Og andre kan man bare løfte dem op. Og så kan man tage det ud. Og som man kan se, eller måske kan se, så har jeg skruet det lidt løs. Og nu kan jeg jo løfte det her ud. Og det kan jeg så vaske i hånden. Så bruger vi lige en børste til at tage alle de løse krummer og brændte deler ud. Så har vi sprayflasken. Og sprayer alt ind i ovnen. Så det er godt dækket til. Og så lukker vi ovnen. Så kommer vi til det vigtigste. Vi laver en kop kaffe. Så efter cirka 20 minutter. Og så tager vi skummet væk. Og jeg har kun 2 hænder, så det bliver svært at vise, men det er sådan nogenlunde det foregår. Jeg skal nok vise, hvordan det ser ud, når det er rent. Nu kan vi se, at det meste er væk, men der er jo stadigvæk lidt tilbage, så jeg vil lige give det en gang til. Men kun de steder, hvor der stadigvæk er noget tilbage. Og det er så anden omgang, hvor vi venter igen 20 minutter, og så skulle det nok være nogenlunde okay. Så er ovnen ren igen, eller så ren den kan blive. Og jeg har lagt et stykke bagepapir ind, så jeg undgår næste gang og skal arbejde så hårdt på det. Tak.